Det er en kamp bare at føre kaffekoppen op til munden. I dag tager Niels medicin for hver 2,5 timer for at holde sygdommen i skak. Jeg vil snart videre være vant til det jo. Men snart kan noget af medicinen måske undværes, når Niels om få dage skal have sat 2 elektroder dybt ind i hjernen. Nej, jeg er ikke bange, fordi jeg har fuld tillid til af dem, som gør det. 1, 2, 3. Jeg er godt nok spændt på, hvordan det lyder ind i hovedet. Ja. Hva? Altså, du tænker på, hvordan bordet. Når det er bordet, ja, hvordan det lyder. Ja. Der sidder noget derinde. Ja, det gør det. Lad os se, hvad der sker, når det er tændt. Jeg mærker sådan, at det er ligesom... hvad skal man sige? Det er lettere. Niels har en god fornemmelse i kroppen. Spørgsmålet er, hvordan det påvirker hans gang. Vi kan jo prøve. Ja, der er jo ikke andet. Se, om du går lidt bedre allerede. Skal vi da ikke prøve det? Og det, alt det her skal man se i lyset af. Det eneste, der behandler dig lige nu, det er strømmen. Du har ikke noget medicin i blodet. Nej. Elektroderne gør, hvad de skal. Efter 6 år, hvor Parkinsons sygdom gradvist har svækket Niels, kan han pludselig gå meget bedre. Ej, for fedt, mand.